skal jeg have en maske på, så er det her den eneste maske, jeg kan bære. Fordi der er mening bag den. Anonymous for the voiceless. På stedet når jeg bærer den, så bærer jeg den ikke, for jeg ikke skal kunne holde, kunne trække vejret rundt. Jeg bærer den, fordi jeg har et budskab. Og det budskab, som mundbindene de har derude, det er ikke et sundt budskab for befolkningen. Og det håber jeg, folk snart er klar over. Der er ingen grund til, at vi panikker, som vi gør. De virker ikke, og alle ved det. Så hvem fuck er jeg? Jeg er bare en tilfældig hjemløs. Men jeg har altså min hjerne, der kan tænke. Og der er et eller andet, der lugter. Der er et eller andet, der lugter. Der er et eller andet oppefra, der lugter. Jeg snakker ikke om aliens. Jeg ved ikke, hvad fuck der foregår. Jeg snakker om, der er et eller andet på højre plan, der foregår, der er lusket. And you know it.